Det her er en opgave lavet i idræt B, hvor vi skal lave en træningsplan, som skal være målrettet den fysiske prøve for ansøgere til politiet. Og til at starte med, der har vi lidt om politiets optagelsesprøve. Og det er en prøve, der varer cirka 3 timer, og det er så inklusiv votering og tilbagemelding. Og igennem den her prøve, der skal man så bestå både den almene test og 5 af de enkelte delprøver. Og man bliver vurderet ud fra 7-trinsskalaen. Og undervejs, der skal man så udføre de her øvelser korrekt, og dem, der går rundt og sådan holder øje, de hjælper en med at give mundtlig feedback, og også siger sådan, hvis ens øvelser de afviger fra det, der er krævet. Og hvis man ikke lever op til bare minimumskravet i et af prøverne, altså for 0,0 eller minus 0,3, så består man ikke politiets optagelsesprøve. Ja, og mine resultater i kropshævninger, der tog jeg 12 gentagelser, og det giver karakteren 7. Og længdespring, der sprang jeg 190 cm, og der fik karakteren 10. Og bænkpres, der tog jeg 37,5 kg, og der fik jeg 0,2. Og hurtighedstesten, den tog jeg på 17,3 sekunder, og der fik jeg 7. Og 2400 meters testen, den tog jeg på 11,31 minutter, så der fik jeg også karakteren 7. Hvis jeg skal lave en vurdering af mine egne testresultater, så er mine svagheder klart i min arm, fordi jeg ikke er særlig stærk der, så derfor så bliver jeg meget hurtigt træt. Og det kan man især også se på bænkpres, hvor jeg ikke får særlig gode karakterer. Men også sådan hurtighedstesten, fordi jeg ikke laver særlig meget eksplosiv styrke, og derfor så er jeg måske ikke så hurtigt til at sætte af, som måske kunne have hjulpet mig der. Men min styrke, de ligger nok primært i mine ben, sådan hvis det er noget, der skal være det stærkeste. Og det er nok også derfor, at mit løb, det sådan gik okay, fordi at, ja, jeg var rimelig tæt på at komme op og få 10. Og i den her opgave, der skulle vi lave sådan en ideel træningsplan, som sådan skulle være på henblik på at forbedre sådan alle 5 af de her testområder, men sådan med hovedvægt på de svageste kategorier, som sådan er det med kropshævninger for mig, og også løb. Og min træningsplan, den er opbygget af 3 styrketræningsdage og 3 aktive hviledage, og så 1 fuld hviledag. Og i forhold til den her træningsplan, så har jeg allerede været i gang i 1,5 måned, så jeg mangler kun 1,5 måned op til den endelige prøve. Og mit fokus sådan i den her uge, det vil blive på at optimere min muskelstyrke inden for kropshævninger og bænkpres. Og vægten, den skal sådan øges i små trin, for træning, fordi at jeg vil ikke så gerne have meget muskelmasse, men mere muskelstyrke. Fordi at hvis jeg får mere muskelmasse, så bliver jeg måske langsommere i mit løb. Og der vil sådan blive kørt mellem 6 til 10 gentagelser, og igennem 3 til 4 sæt. Sådan pauser mellem hvert sæt, det er på 3 til 5 minutter, så sådan musklerne de lige kan nå at slappe lidt af, for de igen skal arbejde, og det er simpelthen for at styrke den maksimale muskelstyrke. Og tempoet det er sådan langsomt ned, og så hurtigt op, så jeg også træner det her med eksplosiv styrke, som giver mig den her fordel inden for hurtighedstesten. Og som man kan se, så dag 1, det er mest ryg, jeg kører der, hvor jeg kører mange forskellige øvelser, som wide grip pull down, close grip pull down, seated row, smalt greb og bend over rows, og så pull-ups. Og så starter jeg så også med 10 minutters cardio-opvarmning, for lige at få musklerne i gang. Og det er alle sammen sådan nogle øvelser, der er rigtig gode for ryggen. Men jeg slutter også med pull-ups, som måske ikke er så meget med ryggen, men mere sådan med skuldrene. Fordi at det er lidt den øvelse, som man skal øve sig i med kropshævninger. Og dag 2, det er så en af de aktive hviledage, og der skal jeg lave 30-45 minutters lav intensitets cardio. Og det kan fx være svømning, eller yoga, eller gå en lang tur. Og det er simpelthen for at, ikke at trætte mine muskler ud sådan allerførst på ugen. Men samtidig så bliver benene også trænet her, for det har jeg ikke rigtig lagt ind i mit træningsskema. Og dag 3, det vil så bestå af skulder og bryst, der mest er fokus på her. Og det er igen med 10 minutters cardio-opvarmning, og så kører jeg 10x3 gentagelser med bænkpres, og det samme med dumbbell shoulder press, hvor dumbbell det er håndvægte. Og så igen også noget, der hedder lateral raises og front raises. Og så kører jeg pull-ups, som jeg sådan prøver at træne i hver af mine styrketræningsdage. Og så reverse fly. Ja. Og på dag 4, der har jeg så igen en aktiv hviledag,
og der skal jeg ud og løbe 30 minutters høj intens intervaltræning, hvor det sådan vil være over 30 eller 8 minutter, hvor tempoet det sådan vil være, at jeg løber 40 sekunder i rigtig højt tempo, det højeste som jeg kan, og så har jeg så pause, hvor jeg sådan lunder stille og roligt i 40 sekunder, og så gør jeg det igen, og det er så indtil de her 8 minutter de er gået, og så bagefter så lunder jeg sådan stille og roligt hjem igen. Og ved at træne på den her måde, så vil pulsen den vil ikke sådan nå op på maksimal på de første intervaller, men den vil heller ikke falde ret meget i pauserne, fordi de er så korte, og det betyder sådan, at i løbet af 3-5 intervaller, så vil jeg komme op, hvor det sådan virkelig bliver effektivt for min kondi. Og her bliver benene igen trænet. Og dag 5, det vil være ryg og bryst og skulder, der er fokus på her, og det er 10 minutters moderat cardioopvarmning igen. Så kører jeg 10 x 3 scapula push-ups, så kører jeg 8 x 3 pull-ups og barbell curl, og jeg kører one arm dumbbell bend over row, wide grip pull down og close grip pull down. Og man kunne nok også godt sætte en bænkpres ind her, fordi at den er en rigtig god øvelse til også at træne den der med kropshævninger. Og herefter så træner jeg så igen 25 minutters rigtig hård intervaltræning på enten Stairmaster, crosstraineren eller romaskinen, og det så for eksempel så kunne det være sådan, at man tog 2 minutter med rigtig hård, altså hvor man tager belastningen højt op, og så 2 minutter ikke så hård bagefter, og det gør man så 10 gange, og så bruger man 5 minutter på at køle ned. Ja, og dag 6, det er en fuld hviledag, hvor kroppen den bare får fuldstændig lov til at slappe helt af og restituere. Og den sidste dag på ugen, det er så igen en aktiv hviledag, hvor det ligesom er løb inden for en udfordrende længde, har jeg skrevet, fordi at jeg tror ikke, man får så meget ud af bare at sige, jamen så løber jeg 2400 meter, så er det kun det, fordi at det kan godt være, at man bliver udsat for noget andet, efter man er blevet optaget i politiet, så det er måske fint nok lige at have øget måske en 10 km eller noget i den stil, så man ved, at man ikke går død lige præcis efter det. Ja, ja. Og sådan et træningsprogram her, det, altså, ligesom jeg har sagt før, så vil det styrke min kondition på grund af de der aktive hviledage. Men det samtidig så vil de styrkedage, som jeg har lagt ind, de vil også øge min testscore inden for kropshævninger og bænkpres, er jo det, jeg håber på. Og jeg er jo kun halvvejs igennem mit træningsprogram, og halvvejs igennem til at skal op på, til politiets optagelsesprøve, så der er stadigvæk masser af forbedringer, der kan gøres inden for det her. Men det vil også medføre, eller det her træningsprogram vil medføre fysiologiske ændringer inden for muskelstyrke, fordi at også eksplosivitet, fordi at det er meget det, jeg også prøver på at træne, men samtidig også min kondition jo.